Hvad vi ser her er Marselisborg Centrets centrale område set for oven. De forskellige centre er forbundet af asfalterede veje og grønne områder. Vejen forbi det store grønne område i midten leder til kantinen, som kan benyttes af alle, men i særdeleshed centrenes ansatte. Desværre bliver de grønne områder ikke benyttet, kun til genoptræning, men ikke til f.eks. middagspauser, gåture og andre aktiviteter. Hvad vi kan definere som det største problem for brugen af de grønne områder er trafikken, som fylder alt for meget. For det første er det et sikkerhedsmæssigt problem, når handicappede, svækkede brugere og borgere samt personale færdes mellem centrene. For det andet er der fri parkering, så køretøjer har lov til at køre ind i området og parkere, hvor det ønskes. Derfor er det centrale område fyldt med parkerede biler, hvilket ikke indbyder til brug af de grønne områder. For at gøre det attraktivt for brugere, borgere og ansatte at bruge det centrale område, skal bilerne ud. Ved at gøre det umuligt at køre ind i det centrale område gennem anlæggelse af stier, må bilerne køre udenom området. Dermed er det stadig muligt at komme ind til alle centrene med taxi og handicapbil. Ved at anlægge stier forbindes centrene, hvorved der skabes et fælles miljø for ansatte, borgere og brugere. I stedet for store asfalterede veje anlægges i stedet græsplæner og stier, og efterfølgende kan Marselisborg Centret frit bestemme, hvordan de vil have deres centrale område til at tage sig ud, samt hvilke aktiviteter der skal skabes i området. Det centrale grønne område på Marselisborg Centret lægger op til aktivitet. Vi har derfor designet en mobil og multifunktionel modulbaseret skulptur, som er bygget af klodser i forskellige højder. Klodserne er sammensat i forskellige former og kan samles på kryds og tværs. De kan også flyttes rundt på det centrale område, så alle centrenes brugere, borgere og ansatte får glæde af dem. Materialet forestiller vi os er en hård gummiplastik, som derved gør klodserne tilpas lette, men også rare at sidde på. De forskellige klodser skal kunne sættes sammen ved hjælp af enten et skinnesystem eller et kliksystem. Klodserne har forskellige farver, så de både kan opstilles som skakspil, men der er også utallige forskellige kombinationer for sammensætning af klodser. Farverne indbyder også til forskellige leg og kreativitet. Der er også mulighed for videreudvikling af den modulbaserede skulptur, således at klodserne forsynes med lys og lyd. Solceller er en miljøvenlig løsning til brug af lys i en tid med stigende fokus på bæredygtighed.